Hvad er det for et produkt, I har lavet? Jamen, det er en kollaborativ vakuumgriber. Og hvad kan man bruge den ind til? Den kan man bruge til at flytte ting med, og den kan nemt arbejde sammen med mennesker. Den fungerer ved, at man klikker den på sin robot, man sætter en lille ledning på, og så er man sådan set op at køre. Og den har indbygget pumpe, den har indbygget ventiler, den har indbygget mikroprocessorstyring, indbygget tryksensor og det hele. Og så kan man så styre, hvor meget tryk man vil have på de forskellige vakuumzoner. Der er en zone her A og en zone B herover, så man kan lave dobbeltgrib, tage to forskellige emner og styre dem individuelt. Mm. Og det har været hemmeligt, hvad I har lavet? Det har været hemmeligt frem til nu, hvad det er, vi har lavet. Og nu er vi færdige med produktet. Vi har testet det de sidste 3 måneder, og vi har fået supply chain op og kører. Vi har produceret til lager og meldt op ud til offentligheden, at det er nu. Nu er det nu, og det er det her, vi laver. Og det er meget positivt. Folk, de tager rigtig positivt imod. Vi er ret overrasket, og jeg tror, vi er udsolgt lige om lidt, faktisk.